Jeg vil nu fortælle lidt om konstanternes betydning for grafen. Funktioner er en måde at regne sammenhæng mellem variable. Disse sammenhæng kan illustreres grafisk. I sammenhængene indgår a og b som konstanter. Sammenhæng mellem variable kan fx være, når noget udvikler sig med tiden, f.eks. vægten af fisk og længden af fisk. Sammenhængen betegnes på matematisk vis som funktioner. Tre typer, som er gode til at betegne, hvordan ting kan hænge sammen i en daglig sammenhæng, er lineære funktioner, eksponentielle funktioner og potensfunktioner. Sammenhængen, altså funktionen, som er den matematiske beskrivelse, kan beskrives ved hjælp af graf, ved hjælp af tabel eller ved hjælp af regneforskrift. Det grafiske billede af en sammenhæng kan være lettere at tolke umiddelbart end regneforskrift. Jeg vil nu uddybe de tre typer af funktioner. Den lineære funktion har regneforskriften y er lig med ax plus b, hvor a og b er konstanter, som har betydning for grafen. Kendetegnet er, at y-værdien vokser med en konstant værdi ligegyldigt hvor på x-aksen x-værdien øges med 1. Det betyder, at grafen er en ret linje i et almindeligt koordinatsystem. A er hældningskoefficienten, som er den værdi, man går op eller ned, når man går ind til højre af x-aksen. Man kan udregne A ved hjælp af to kendte punkter, som grafen går igennem. Det kan man bruge denne formel til. y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og B er der, hvor kurven eller grafen skærer y-aksen, når x er 0. Jeg vil nu komme med et eksempel. Hvis regneforskriften er y er lig med minus 2x plus 0,5, ser grafen således ud. Hældningskoefficienten er minus 2, det vil sige, at hvis man går 1 til højre af x-aksen, skal man gå 2 ned ad y-aksen for at ramme linjen. B er 0,5, så vi kan se, at det her linjen skærer y-aksen, når x er 0. I dette eksempel var den lineære funktion aftagende. Hvis vi i stedet gør a positiv, kan vi se, at funktionen bliver voksende. Hvis a er lig med 0, er funktionen konstant. Sådan. Og sådan. Man kan altså bruge grafen til at finde den x-værdi, hvor en given y-værdi kendes, eller omvendt. Jeg vil nu forklare lidt om eksponentielle funktioner. Kendetegnet ved denne sammenhæng er, at i stedet for at y-værdien vokser med en konstant værdi, hvis x øges med 1, vokser y-værdien med en konstant procent. Denne procentændring kan være positiv eller negativ. Den generelle regneforskrift er y er lig med b gange a i x. A er fremskrivningsfaktoren, det vil sige den faktor, som y skal ganges med, når man går en enhed hen ad x-aksen. B er ligesom for den lineære funktion skæringen med y-aksen, når x er 0. Når fremskrivningsfaktoren er større end 1, er sammenhængen voksende, fordi procentændringen er positiv. Når fremskrivningsfaktoren er mellem 0 og 1, er sammenhængen, at y aftager, når x stiger med 1 enhed. Sammenhængen, som bliver beskrevet ved hjælp af den eksponentielle funktion, kaldes en eksponentiel model. Denne graf er ikke en ret linje, fordi y-aksen ikke er logaritmisk. Med de eksponentielt voksende funktioner kan man finde fordoblingskonstanten og halveringskonstanten. Fordoblingskonstanten er den afstand på x-aksen, der betyder, at y-værdien fordobles. Fordoblingskonstanten findes ved log til 2 divideret med log til fremskrivningsfaktoren. Halveringskonstanten er samme princip, men gælder blot for aftagende funktioner, altså hvis fremskrivningsfaktoren er mellem 0 og 1. Halveringskonstanten findes ved log til en halv divideret med log til fremskrivningsfaktoren. Herved findes den afstand på x-aksen, som svarer til halvering af y-værdien. Til sidst vil jeg forklare om potensfunktioner. For denne type af funktioner gælder, at når x-værdien vokser med en konstant procent, så aftager y-værdien med en konstant procent. Regneforskriften lyder, y er lig med b gange x i a. Her skal b og x være større end 0.
A er konstant og beregnes ved hjælp af formlen log til y2 minus log til y1 divideret med log til x2 minus log til x1, hvor x1, y1 og x2, y2 er to kendte punkters koordinater. B er y-værdien i x er lige med 1. Grafen er ligesom de andre funktioner en linje, men kun i et dobbeltlogaritmisk koordinatsystem. Sammenhængen i potensvæksten kaldes en procentvækst. Dette er fordi væksten består i, at en konstant procentvækst i y-værdierne resulterer i en given procentvækst i x-værdierne. Man kan altså bruge den til at udregne, hvor mange procent y-værdien vokser, når x-værdien er vokset et givet stykke. Potensfunktionen er voksende, når a er større end 0, og aftagende, når a er mindre end 0. Således. Man kan altså for alle tre typer af funktioner udregne forskrifterne ved at kende to punkter, og på den måde opstille sammenhæng, der fortæller noget om sammenhængen mellem givne variable.